Lad os bede sammen. Himmelske Far, tak, at vi kan høre om, at du har verden i din hånd, og at det kan vi lære ved at se på Jesus, og hvordan han var, og det menneske han var. Og vi beder om, at du vil lade ordene komme til live i os nu i dag. Amen. Jeg vil bede om at rejse jer. Vi skal høre det hellige evangelium, som står skrevet hos evangelisten Markus. Gud være lovet for sit glædelige budskab. Jesus sagde, med Guds rige er det ligesom med en mand, der har tilsået jorden. Han sover og står op nat og dag, og kornet spirer og vokser, uden at han ved hvordan. Af sig selv giver jorden afgrøde, først strås og aks og fuld kerne i akset. Men når kornet er modent, går han straks i gang med sejlen, for høsten er inde. Og han sagde, hvad skal vi sammenligne Guds rige med? Hvilken lignelse skal vi bruge om det? Det er ligesom et sennepsfrø. Når det kommer i jorden, er det mindre end alle de andre frø. Men når det er sået, vokser det op og bliver større end alle de andre planter og får store grene, så himlens fugle kan bygge rede i det skygge. Amen. Værsgo og sid ned. Og så skulle der komme nogle tegninger rundt til de mindste af børnene. Kom. Kan du komme ned til din mor? Sådan. Nå, det er næste. Nej, det kan jeg svare for. For nogle år siden, i 1989, for at nu være helt eksakt, der skete der noget, som forandrede min kurs. Jeg turde for første gang lukke mit hjerte op for Gud, bede ham om at komme ind og tage over. Jeg var 20 år gammel. Jeg tænkte ikke så meget over, om mit hjerte nu var et passende sted at lukke ham ind. Og jeg havde heller ikke helt gennemskuet, hvilke konsekvenser det ville få. Jeg havde heller ikke udforsket alle dybderne i, hvem Gud er, end sige læst hele Bibelen, og dog overhovedet ikke forstået nødvendigvis alt det, jeg havde læst. Men jeg vidste bare der anden påskedag, at nu måtte jeg sige ja tak til den gave, jeg kunne forstå, han ville række mig. At jeg måtte være hans barn, og han ville være min far. Jeg længtes efter at høre til hos ham, som den jeg var. Og det kom jeg til. Han har faktisk lovet, at den, som tager imod Jesus, giver han ret til at være Guds barn, som står der i Johannes evangeliet. Der blev sået noget i mig, kastet noget ind den dag, som har vokset lige siden. Men så er jeg en af dem, der som sådan har været rimelig heldig gennem livet. Der er ikke de store ting, som har ødelagt mit hjerte. Jeg har haft gode forældre, gode søskende. Jeg er blevet rigtig godt gift, har fået sunde og raske børn. Og måske kunne man sige, at jeg i virkeligheden ikke den helt rette til at holde den prædiken, jeg nu går i gang med. Fordi det kan synes som om det, jeg siger, kun virker for dem, der har det ligesom mig, altså let. Jeg har haft en enkelt sådan stor krise, som i dag ligger mange år bagud, men jeg led den tort og blev fyret som præst. Jeg var præst i en frimenighed, jeg selv havde startet, og på et tidspunkt så ønskede menighedsrådet simpelthen ikke mig mere. Jeg var godt træt, det var en stressende situation. Jeg kunne ikke se fremad. Jeg blev nødt til at se lidt fremad på grund af dagpengene på et tidspunkt. Men skulle fremtiden åbne sig for mig, så måtte det være Gud, der skulle gøre det. For jeg kunne ikke se. Jeg havde ingen fantasi til for eksempel at forestille mig, at jeg skulle havne i Hjortkær, som jeg jo ikke engang vidste fandtes dengang. Men livet fandt vej. Gud var trofast. Noget voksede op. Jeg ved ikke hvordan, men det skete. Og nu er jeg her. Og jeg tror på en måde, det er lidt sådan med os alle sammen. Altså, vi har jo hver vores livsvej frem til i dag. For nogen, så har det været en let vej. For nogen, så har det været en svær vej. Og det gør noget ved vores hjerter. Den, der lever omgivet af kærlighed og omsorg hele livet, har mange fordele. Frem for den, hvis liv har været en kamp op ad bakke,
fra starten i strid med forældre, med venner, med lærerne, senere med kollegaerne, måske med politiet. Når livet sådan rigtig slår, så kan man ende med at komme ned og ligge. Spørgsmålet i dag, det er så bare, om Gud på en eller anden måde er noget, der er reserveret til dem, hvis hjerter er blevet holdt bløde, hvis har været glade og trygge gennem livet, eller om Guds kærlighed i virkeligheden har en kraft, som kan bryde igennem selv et hjerte, som man bliver nødt til at gøre hårdt for at passe på sig selv. Og jeg har to billeder med i dag. Dem vil jeg lige vise jer nu. Der. Gennem begge overflader er noget brudt igennem. Noget, som vokser. Noget, som er blødt. Noget, som er grønt. Og hvor det ene billede, det ligner en selvfølgelighed. At der kommer det selvfølgelig noget til at vokse. Så er det andet noget mere udfordrende. Og Guds rige, siger Jesus, alt det, der har med Gud at gøre, det er ligesom et frø, der bliver sået. Det er ikke bare de to lignelser, vi har i dag. Jesus bruger det tit og ofte. Mange gange. Frøet, det er noget, der kan vokse. Frøet er noget, der har en kraft i sig. Frøet er noget, som kan blive større, end det i udgangspunktet er. Frøet er noget, som kan bære frugt. Spørgsmålet er bare, om vi på en eller anden måde i dag kan få blik for, at Gud har noget, han vil så i vores liv. Noget, som i virkeligheden er uafhængigt af hjertets beskaffenhed. Vi skal ikke være fuldkomne og have bløde hjerter, for at Gud kan så sit frø i os. Vi skal bare længes efter, at han gør det, som dem vi nu engang er. Guds rige, det må du gerne trykke på, Jan. Guds rige, det er der, hvor Guds virkelighed definerer livet. Altså ikke os selv, ikke andre. Ikke det, andre kan sige om dig. For det kan jo sagtens være løgn. Ikke det, du tænker om dig selv, for det kan også godt være løgn. Enten negativt eller positivt. Guds rige, det er der, hvor det Gud har at sige om os, det er den virkelighed, vi nu lever i. I Guds rige, der er han vores far, vi er hans børn. Hans kærlighed dækker os, omslutter os. Alle os, som har brug for tilgivelse. I Guds rige, der har Jesus ofret sig på korset for os, for at give os liv. I Guds rige er vi søskende, som skal hjælpe hinanden ind i den her virkelighed. Og gribe sandheden om ham. Og den næste slide, det kommer til at stå et stykke tid, for det er altså, i Guds rige, der er kærlighed ikke hvis eller fordi. Den er uanset, selvom og på trods af. Prøv lige at tykke på dem. I Guds rige, der er kærligheden ikke hvis eller fordi. Hvis du gør sådan, så elsker Gud dig. Fordi du gjorde sådan, så elsker Gud. Nej, sådan er kærlighed ikke. Kærligheden den er, uanset om du gjorde sådan, på trods af, at du kom til at gøre noget, og selvom, så elsker Gud dig. Vi har bare sådan en livslov, vi har fået kastet ind over os som danskere, men det er nok i hele verden, at vi tror, at Gud på særlig måde velsigner og kan lide de gode, ud efter hvad for nogle rammer vi har sat op for, hvad det vil sige at være god. Rammer noget ondt, og så kan vi hurtigt tænke, jamen det er jo nok Gud, som straffer mig. Skal vi kunne sige, at han elsker os, så ender vi ofte med at sige, at hvis vi har været gode, så vil han tage imod os. Fordi vi gjorde sådan og sådan. Men en kærlighed, som kun er hvis og fordi, det er ikke kærlighed, det er en købmandsvare. Man har betalt noget, og så får man noget igen i overensstemmelse, hvad man lagde på disken. Men det er en løgn, når det gælder kærlighed, og når det gælder Guds rige. I Guds rige er kærlighed ikke hvis eller fordi. Den er uanset, og den er selvom, og den er på trods af. Og de ord, dem spredte Jesus omkring, da han gik. Det er de ord, han har bedt os om at sprede videre, som sådan noget såsæd, om kærlighed uanset, selvom og på trods af. Gud er kærlighed, sådan sagde Jesus. Og i mange menneskers hjerte allerede dengang, der voksede noget nyt frem, bare ved at høre det. Jesus fortalte også, at den kærlighed, den ville gøre, at han ville gå til korset, vise sig i noget, der ellers virker ret ukærligt, og give sit liv for os. Og vi plejer at sige, at netop på korset er der, hvor kærligheden viser sin dyreste pris, fordi han køber os fri af noget. Han sagde, at han ville gå op imod Jerusalem, og så brugte han ordet løsesum. Han giver sit liv som løsesum. Og nogle de hørte det, men andre de afviser og sagde, jeg har ikke brug for at blive løst for noget som helst, jeg er fuldstændig fri. Og så pegede Jesus bare på dem og sagde, er du helt fri?
Men til den, som gør synden, er jo syndens træl og skal få syndens løn. Og synd, det er sådan et kirkeord, som vi også bruger i forbindelse med syndernes forladelse. Et ord for alt det, som går Gud imod. Og dermed ordet for alt, hvad der er ukærligt. Det er noget, alle gør indimellem. Også selvom det indimellem går ud over mennesker, man elsker, så siger man og gør ting, som man bagefter tænker, det skulle ikke have sagt. Vi har alle sammen syndet, siger Gud. Vi kan ikke lade være med det, siger Bibelen. Og vi kommer til at gøre livet surt for hinanden. Og indimellem så er det vigtigt, at vores nærmeste har mødt os med en kærlighed, der ikke var vis eller fordi, men også som var uanset, selvom og på trods af. Hvis vi hver især skulle høste lønnen af alle de gange, vi havde gjort noget dumt, så ville alle ægteskaber være brudt sammen allerede. Så ville ingen forældre kunne holde deres børn ud, og ingen børn deres forældre ud. Så ville ingen kollegaer kunne arbejde sammen ret længe, før den ene blev nødt til at rejse. Så ville godt naboskab være meget svært. Vi tilgiver hinanden gang på gang. Vi elsker hinanden på trods gang på gang. Vi bærer over med hinanden. Og hvis vi har oplevet kærlighed igennem et langt liv, så har vi også oplevet kærlighed på trods igennem et langt liv. Det er det, vi lover hinanden i medgang og modgang. Og sådan siger Jesus. Sådan er det med vores himmelske far. På korset, der ofrede han sig ved at lade sin søn tage straffen, som vi kunne have fået. Han elsker os på trods. Bibelen den siger ligefrem, han elsker os, før vi elsker ham. Bibelen den siger, han viser sin kærlighed til os, ved han døde på korset, længe inden vi overhovedet gad ham og havde vendt ham ryggen. Og det er de ord, der skal plantes i vores hjerter i dag. Gud elsker dig som den du er, og han vil dig. Du kan ikke gøre hans kærlighed større eller mindre ved at være bedre eller værre end gennemsnittet. Selv det menneske, som ingen andre har elsket, det menneske elsker Gud lige så højt som alle andre. Lige så meget, som han elsker den, hvis hjerte er blødt og har været badet i kærlighed fra fødsel til død. Og kristne gudstjenester, de er til for, at den kærlighed skal forkyndes og indgydes i vores hjerter. På en måde, så er kirken herinde i dag som sådan en forårsdag ude på marken. Der kastes frø ud, som har en ufattelig kraft. Kan Gud elske mig? Spørger marken. Er han virkelig? Kan han samle mig op? Kan han tilgive mig? Ja, ja, ja. Ja, han elsker dig. Det skal kastes ud over os som frø. Det er hele Bibelen historien efter. Ja, han længes efter dig. Længes efter, at vi skal tage imod den kærlighed. Er han virkelig? Ja, vi kaster frøen ud. Vi tror på Gud, Faderen almægtig, himlen og jorden skaber. Og uden ham var vi ikke til. Og ja, han kan samle dig op, uanset hvor dybt du selv måtte mene, du er faldet, eller andre måtte mene, du er faldet. Han vil tilgive dig, fordi han elsker dig uanset, selvom og på trods af alt, hvad du kan finde på. Og når ordene om den kærlighed, det frø ligesom lander et sted, så kan det godt stikke lidt i hjertet. Det kunne vi se, for der var mange, der var sure på Jesus. Og vi kan godt sige nej tak til den kærlighed. Den frihed giver han os. Hvis vi bare lader være med at sige nej tak, så skal frøene nok bide sig fast i vores hjerter. Uanset om vi har sådan et kærlighedsgennemvædet hjerte, hvor vi synes, der burde det være nemt at vokse. Må vi ikke se det billede igen, Jan? Det der, hvor vi bare kan sige, selvfølgelig kan den kærlighed vokse. Men også selvom vi har fået armeret vores hjerte, fordi nogen var hårde ved os, eller vi selv var. Frøet, det skal nok vokse. For frøet har kraften i sig selv. Det er ikke afhængigt, hvor det lander. Og hvordan kan det ske? Jo, siger Jesus, ligesom at det almindelige frø, det skal Gud nok sørge for, og det skal I ikke bekymre jer om. Et lille frø, vi tager imod, kan blive til noget stort. Og så kan Guds rige vokse op, og vi pludselig se, at jeg er inde i en ny virkelighed, hvor det er Gud, der siger, hvem jeg er. At jeg er hans elskede barn. Guds rige, det er der, hvor vi lader hans virkelighed definere vores liv. Ikke andre, ikke os selv. Guds rige er der, hvor vi er på plads med ham. Og vi kan gå fra kirken i dag, måske for første gang i vores liv, og vide, at vi er helt på plads med Gud, som han vil, vi skal være det. Fordi vi har frøkaster i gang herinde. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Vi har lige døbt Rosa. Der blev kastet frø ind i hende, men også ud over os, da vi får lov at se det. Vi skal fejre nadver, hvor der bliver kastet frø helt ind i svælget på dig, så du kan mærke det og spise det. Jeg kaster frø ud i ørerne på jer nu med mine ord. Vi beder, vi synger, fordi vi skal have frø i hjertet. Gud vil, at det skal vokse.
Vi skal synge os ind til ham. Om du vil lade de der ord kastes i dit hjerte, det ved jo kun du. Og hvad der vil ske med dit liv, hvis du for første gang siger, ja Gud, jeg vil godt høre til hos dig. Ja, jeg vil gerne din kærlighed definere mit liv. Ja, hvad sker der så? Ja, som 20-årig kunne jeg jo ikke vide, hvad livet vil bringe mig som 48-årig. Men Gud giver væksten, og vi må stole på, at hvis vi lader ham komme til, så skal det nok blive godt. Så har han vores liv i hans hænder. Hvis den tillid vokser frem i dig, så vil du se Guds rige vokse op som noget, du kan søge tilflugt under. Hans ord vil efterhånden blive det, du kan bygge dit liv på, frem for at lade dine fejl og mangler, eller din hårdhed, eller det andre har gjort imod dig, definere dig. Så hans ord, når han siger, jeg elsker dig, du er mit barn. Og tænk om kirken, det var sådan et livgivende fællesskab, hvor der op igennem asfalt får lov at vokse nyt liv, hvor alle kunne føle sig velkommen, fordi ingen længere kun skulle elskes, hvis og fordi. Kunne du ikke se dig selv være en del af det? Hvad ville det gøre ved vores samfund, hvis der alle steder var sådan et sted? Det at vi kunne være i fællesskab med hinanden og lære at elske, som Gud gør det, uanset og selvom og på trods af. Et sådan fællesskab, det vil jo hjælpe os alle sammen med at komme til live på den måde, Gud vil. Elske det ham og andre mennesker. Og i det fællesskab, så kan vores hjerter, som de også er, blive mødt af en kærlighed, der holder ved. Vi skal synge en sang nu her, som hedder Vi vil give dig det bedste vi har. Sådan hedder vers 1. Det er sådan lidt ligesom det første billede der. Vores hjerte og alt hvad vi har, alt hvad der er kostbart, det kan vi give til ham. Da jeg første gang hørte sangen, så tænkte jeg, ja, den er god med dig forfatter. Vi giver dig det bedste vi har, hvad så med resten? Så er der vers 2. Jeg vil give dig det værste jeg har. Mit brudte hjerte, mine gamle ar, mine nye sår. Og så omkvædet, det lyder, at vi møder åbne arme, som tager imod os. Der er ingen grund til, at man skal gå herfra i dag og tænke, det der med Gud, det er kun for elite mennesker. Det er kun for mennesker, som har lykkes indtil nu. Det der med Gud, det er for os. Uanset om vi synes, det ene eller det andet er et mere passende billede af vores hjerte. Fordi hans frø har kraften til at vække livet i os. Lad os bede sammen. Himmelske Far, tak, at det er dit løfte til os i dag. At dit ord og dåb og nadver og sang og bøn, alt sammen, vil lægge frø ind i os. Vil du lade det vokse, Herre? Vil du lade os vide, at du elsker os som dem, vi er? Men uanset hvad vi har været udsat for, og hvor hårdt vores hjerte måtte være blevet, så kan dit frø bryde igennem. Tak, Herre, at vi må gå herfra med fuld vished om at være dine børn. Ikke fordi, at vi går herfra og ved, at nu er vi perfekte og gør ikke fejl, men fordi vi ved, at du kan elske os også selvom og på trods af, og ikke kun hvis og fordi. Og jeg beder for den, som har svært ved at tro det, at du vil bryde igennem og sige, jeg elsker også dig. Jeg elsker dig som den, du er. Og hjælp os til, Herre, ikke at sige nej, men til at lade dig komme ind i hjertet og tage over.